sammen, og velkommen til den her video. Jeg skal i skole i morgen, og jeg glæder mig virkelig ikke. Skal den sidde sådan her? Man kan godt se, at jeg blev sur. Og en tatovering er slet ikke til at væk. På fredag skal jeg jeg var inde og se Flying Superkids i går. Og fredag skal jeg til Jylland. Aarhus. Ja, det er Aarhus. Ja, det er Aarhus. Yeah. Ja, det er Aarhus. Jeg fik det her, jeg har i håret. Jeg kan ikke vise det, for jeg ved ikke engang, hvor det er. Så fik jeg sådan nogle her. Ja. Sådan nogle her. Jeg var også lige ved at få hende at se Flying Superkids med. Jeg var lige ved at få hende til at købe deres maskot i Bamse. Og i går fik jeg den her Squishmallow. Den hedder Coco, og jeg elsker den. Jeg fik også den her dræt. Jeg elsker den så meget. Jeg skal have den på i morgen til første skoledag. Jeg glæder mig virkelig meget til, at jeg skal til Jylland på det sammen med nogle af min familie. Som I ved, går jeg meget op i ridning. Og en af dem, jeg skal være sammen med, det er den der tur til Jylland. Hun rider rigtig meget. Hun har endda sin egen hest, og hun er ikke gået til ridning. Jeg har dobbeltstik. Jeg bringer der. Det er stort. Jeg har faktisk to. Et der og et der. Irriterende. Altså, min storsøster er bare blevet et af myg. Lige ved. Nej, lige ved. Kom her. Dygtig. Lige der. See it. See it. See it. Det var alt med den her video. Husk at like og subscribe. Og tryk på klokken, så får du en besked hver gang jeg lægger en ny video op. Hej hej.